Nu vil jeg fortælle om finanskrisen. Min problemformulering lyder således. Hvad er den økonomiske krise, og hvordan kan vi løse den? Den økonomiske krise er en krise i det internationale finanssystem, og den begyndte i 2007. Krisen er blevet karakteriseret som den værste krise siden verdenskrisen i 1930'erne. Allerede i begyndelsen af det 21. århundrede var specielt USA præget af den økonomiske højkonjunktur, som var resultat af stigende priser på boligmarkedet. Disse stigninger blev især påvirket af bankernes villighed til at låne ud til mere risikobetonede formål. Men flere og flere af debitorerne blev efterhånden ude af stand til at betale deres lån tilbage, hvilket resulterede i flere tvangsauktioner og at flere banker gik fallit. Normalt når debitorer ikke kan afbetale deres lån, vil kreditoren overtage debitorens bolig og herefter være kvit med debitoren. Men i disse tilfælde havde debitorerne en større lån, end hvad værdien af boligerne kunne dække, hvilket betød, at kreditoren ikke blev dækket ind, og debitoren derfor stadig stod i gæld. På det her, på grafen, som I kan se, ses prisudviklingen for danske ejendomme. Som det tydeligt ses, var der et dyk i alle former for boliger omkring år 2007, hvilket også var der, hvor krisen brød ud. Så det er derfor, man kan se, at priserne de faldt så meget. Det her økonomiske chok blev altså skyld i, at bankerne herefter blev mindre villige til at låne ud, hvilket så påvirkede det øvrige erhvervsliv i en negativ retning. Den vestlige verdensøkonomi var nu i minusvækst, og som flere steder førte til en alvorlig lavkonjunktur. Nedgangen betød også en øget arbejdsløshed, for når penge begynder at miste deres værdi, mister befolkningen sin tro på samfundet. Og fordi befolkningen ikke tør investere i et kriseramt samfund, falder efterspørgslen. Og når efterspørgslen falder, formindskes produktion. En formindsket produktion betyder også færre arbejdspladser. Når befolkningen ingen arbejde har, har de derfor endnu mindre mod på at investere og færre penge at investere med, hvilket resulterer i endnu mindre produktion og endnu mere arbejdsløshed. Hvorledes har den økonomiske krise så udviklet sig siden 2007? Siden dens begyndelse er der sket op til flere stabiliseringer og forbedringer, som følge af en del nedgang og markante fald. I en økonomisk krise stiger de påvirkede landes arbejdsløshed som sagt. På den pink graf, som I kan se her, er en model over Danmarks arbejdsløshed i procent. Som tydeligt ses, var der en markant stigning fra 2008 til 2010, hvor krisen var på sit højeste. Og derefter en forholdsvis stabilisering, men stadig stigning til i dag. Det betød så, at flere danskere stod og stadigvæk står uden arbejde, hvilket medfører en lavere produktion, færre investeringer og mere arbejdsløshed. På den grå graf her på skærmen ses betalingsbalancen i milliarder kroner. Betalingsbalancen er forholdet mellem et lands eksport og import til og fra andre lande. På grafen ses den danske betalingsbalances udvikling, som en følge af den faldende efterspørgsel på det danske marked er vokset indtil år 2011, dog ikke så meget. Herefter skete der så en forholdsvis stabilisering, som var resultat af en reduceret eksport. På den røde graf ses så vækst i BNP i procent, altså den danske. Og BNP det er det samme som den samlede danske produktion i offentlige og private virksomheder. Som man kan se på modellen, var den danske BNP indtil 2009 som følge af den økonomiske krise i minusvækst, hvilket skyldes, at der blev solgt og produceret mindre i Danmark. Hvert år er det sådan, at et menneskes produktivitetsevne øges med 2%, hvilket vil sige, at hvis væksten ikke steg i takt med denne her produktivitetsevne stigning, vil der være lig med overskud af arbejdskraft. På den blå graf ses inflationen i procent. Inflation betyder vedvarende prisstigninger, og på grafen ses den danske inflations stigning og fald i procent, som sagt.
Som tydeligt ses, var der i 2008 et markant fald i de danske prisstigninger, hvilket selvfølgelig var resultat af den nyligt fremkomne krise. Det her markante fald skyldes befolkningens pludselig opståede usikkerhed for deres fremtidige økonomi, hvilket så gjorde, at man ikke turde agere i markedet, og priserne derfor måtte sænkes for ikke at realisere for store tab på varelagerne. Det gælder for et land om hverken at have høj eller lav inflation, da høj inflation betyder, at pengenes værdi formindskes, og deflation medfører høj arbejdsløshed. Inflationskurven kan sammenlignes med kurven for arbejdsløshed, da det her kan bevises, at høj inflation giver mindre arbejdsløshed, og lav inflation giver mere arbejdsløshed. Hvis man nu ser på faldet i inflationen indtil 2009 og ruller op til arbejdsløsheden, kan man også se, at den er steget i samme periode. Hvorledes bør vi så løse den økonomiske krise? Der er utallige meninger og idéer til, hvordan den økonomiske krise kan og skal løses. Inden for den politiske verden bliver der taget udgangspunkt i 2 teorier. Enten skal vi investere os ud af krisen, eller også skal vi spare os ud af krisen. Nogen, specielt den nuværende regering, er overbevist om, at løsningen på krisen er mere forbrug, hvilket betyder, at regeringer og stater verden over skal låne, investere og forbruge mere, da de mener, at dette vil forøge efterspørgelsen hurtigt nok til en genetablering af den globale økonomi. Denne teori kaldes også den keynesianske skole eller ekspansiv finanspolitik. Den keynesianske skole mener, at staten skal påvirke liberaliseringen af lånene, og at finanssektoren ikke fungerer optimalt. Dette kommer sig af, at den keynesianske skole har for lidt tiltro til, at befolkningen selv kan få rettet op på økonomien. Denne løsningsidé kan også ende ud med at skabe en endnu større overskud og overforbrug, som på ingen måde har eller vil påvirke væksten i en positiv retning. Andre hovedpunkter, som venstrefløjen har, ses her øverst på skærmen. Og det er så, at danskerne skal arbejde 12 minutter mere om dagen, unge skal hurtigere igennem uddannelserne, unge skal have garanti for praktikpladser, bankerne og finanssektoren skal betale ekstra skat, førtidspension skal reformeres. Og det er bare nogle af dem. I stedet for at benytte investering som udvej, mener blandt andet oppositionen, at man i stedet for at belaste statens økonomi med mere gæld, skal spare den væk, hvilket kan kaldes kontraktiv finanspolitik, eller den neoklassiske skole. Den neoklassiske skole mener, at krisen skyldes den ekspansive finanspolitik, og er derfor meget imod den her form for finanspolitik. Da en stigning i de offentlige udgifter ikke vil gøre gavn for den kriseramte befolkning. Man mener derimod, at økonomien skal rette sig ind af sig selv. Oppositionen mener også, at vedtagelsen af følgende punkter vil give gode resultater. Altså, alderen på efterløn og pension skal fremrykkes. En afskaffelse af efterlønnen på sigt. En begrænsning af SU'en, hvilket skal få de unge hurtigere gennem uddannelserne. Besparelser i forsvaret skal også hjælpe økonomien tilbage på plads. Men som beskrevet er stort set hele befolkningen enstemmig om, at en investering i uddannelse vil være en stor del af genoprettelsen af den danske økonomi. Det her mener de begge to, og også jeg, vil være et godt afsæt mod en bedre dansk økonomi. Den økonomiske krise er altså en krise i det internationale finanssystem, som påvirker hele verdens økonomi. Den er opstået som følge af forkerte investeringer og udlån, og hvordan den kan rettes op på er endnu uvist.